Nej, hvordan? Altså, så fucking heldige, når de gør det der hipfire. Jeg har jo aldrig den her hipfire. Der er en til. Han kommer ned nu. Ja, det er det godt. Prevent further access to the biohazard container. One op four remaining. Yes. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Op four eliminated. Successful. Hvad så? Det er lidt heldigt, det er sådan.